Skift dit skab. Gå ind på mylogger.dk. Herover i venstre side kan du vælge Skift skab. Du skal logge ind med dit fakturanummer og det webkodeord, som du modtog på e-mail, da du bestilte dit skab. Herinde skal du vælge, om du ønsker at skifte skabet i sommerferien, hvor det er gratis, eller om du ønsker at skifte skabet øjeblikkeligt. Hvis du skifter skabet øjeblikkeligt, koster det 75 kroner. Så får du overblik over skabene på din skole. Hvis du for eksempel vælger at skifte skab fra et sted i nærheden af din 7. klasse til et sted i nærheden af 8. klasse, så kan du få overblikket herinde. Vælg et skab. De røde skabe er optaget, og de blå skabe er ledige. Bekræft oplysningerne. Her får du et overblik over din flytning. Dit skab er nu flyttet.